Hej, velkommen til F213. I dag vil jeg vise jer en lidt anderledes video. Jeg vil ikke snakke her om noget, så jeg vil bare lige introducere hurtigt til dig, og så vil jeg vise jer, hvad jeg gør. Jeg vil først bare forklare, hvad jeg gør. Det er normalt, når jeg sidder og kører ligløb, så sidder jeg og træner rigtig meget. Og jeg tænkte, hvorfor ikke give jer et indblik i, hvad jeg sidder og gør, når jeg sidder og træner. Vise, hvordan jeg sidder fint på mine setups. Vise min, hvad skal man sige, hvordan jeg kører min linje, hvordan jeg finder ud af, hvor jeg kan, hvordan jeg kan køre, hvor jeg kan køre, hvor jeg også varmer sådan noget, sådan noget. Hvad skal man sige, vise, hvordan jeg træner, ligesom de for eksempel gør i virkeligheden. Jeg tænkte bare, hvorfor ikke prøve at vise det, og det er simpelthen clean. Hvis I selvfølgelig kan lide det, så må I meget gerne skrive kommentarfeltet og selvfølgelig like videoen, hvis I gerne vil se nogle flere af de slags videoer her. Det eneste, I kommer til at høre, det er faktisk bare spillet. Jeg vil ikke snakke ind over det, og om nogen sandheder, der så, hvad skal man sige, jeg sidder meget fokuseret i det, når jeg sidder og kører, så ja, jeg håber, at I vil klide den her lille, hvad skal man sige, hvad skal man kalde for træningssession, hvis man siger det på den måde, jeg kører. Hvis man tager alting, jeg laver her, er egentlig time trial, så ja, det er, hvis nogen skulle være tvivl, jeg sidder selvfølgelig på vores indian, hvis man sætter op og hurtigt her, sådan, ja, det er selvfølgelig stadig, hvad som siger, work in progress, altså det arbejder sig ikke på at blive finpudset. Måske vil jeg vise en video her, måske vil jeg ikke vise, men det kommer på mig at finde ud af i løbet af cirka et kriterie, jeg kommer til at køre eller sådan noget, jeg kan ikke svare på det. Men det er i hvert fald set op i det her. Så jeg vil gå ud på banen, og jeg håber ikke lige det her. Som ikke andet, husk for at like, subscribe, og så skal vi skrive kommentarer, for at vi kan lide det. Lad os så gå ud til action. Oh,
Thank you.
lover I at blive den lille træning her, jeg har fået kørt. Jeg har selv fået en DM set op her, leget lidt med det. Det eneste, jeg ikke kan finde mig tilpas med, det er balancen i bilen op foran, om man skal være på 1, om man skal være på 2. Så det finder jeg nok ud af på et eller andet tidspunkt. I hvert fald ikke i hvad skal man sige, den her video her. Men mere andet, jeg vil lige gå ind og vise mit final setup her, så folk der ikke lige har fundet ud af, hvad det er. Selvfølgelig jo, jeg har kørt lidt af baning arme, men det er, jeg har testet setupet, hvordan der reagerer, skal jeg synge, så det er derfor. Skal vi se her. Sådan er balance step, så 1-1 måske, 2-1, det skal jeg ikke svare på. Selvfølgelig downforce her, 2-2, bremse til hvad man selv lige jeg sætter den her på. Lydhøjde har vi her, selvfølgelig også stiffness. Gearkasse har vi her. Og selvfølgelig alignment her. Men jeg håber, at I lide den her lille video her. Jeg vil selvfølgelig meget gerne skrive i kommentarfeltet, om I kan lide det. Jeg vil selvfølgelig også like. Som ikke andet, vi ses snart igen.